Så nåede vi så langt, så godt så langt, som man siger. Men her har vi det så. Mit liv, mit ansvar, mit valg, medicinens cannabis. Og der er to af dem. Og det er så de her papirsnogen, som, som jeg havde troet var plastik, eller du ved. Bare sådan almindelige klistermærker, som jeg forstår det. Så jeg var sådan lidt, da jeg kom ned i butikken og sagde, hov, der er der et eller andet her. Der. Og så siger manden til mig, jamen, men det var jeg jo klar over i starten, da jeg stod dernede. Og det var jeg da i hvert fald ikke, fordi jeg havde da helt klart regnet med, at det var plastik. Eller det er jo bare forståelsen, man har. Altså, ellers så siger man det jo. Så siger man, jamen det her, det bliver så kun papir. Altså, det ville jeg da gøre, hvis det var mig, der skulle stå og lave et eller andet for et andet menneske. Så ville jeg sige, det der, det er papirkvalitet, og det der, det er plastik. Nå, skide være med det. Undskyld, jeg banner lige lidt. Men nu er det der i hvert tilfælde, og det er jo så i papir. Dem i plastik, dem er jeg jo mere interesseret i, fordi når de skal sidde på cykler og biler, og, som en streamer eller et eller andet, så er det bedre, at det er plastik, fordi det er mere holdbart. Og det bliver jo ikke lige så hurtigt slidt, som de her gør. Så lige nu, der er jeg i hvert tilfælde ikke råd til at få lavet flere end dem, jeg har fået lavet. Så det er sådan lidt øve. Men sådan er det jo bare, kan man sige. Det var da været selvfølgelig cool, og det var fedt at komme ned og hente dem og stå og tale lidt mere om det ene og det andet, om hvordan og hvorledes. Også fordi, at vi talte om noget med nogle et eller andet gang et eller andet meter, og så inden for det der gang et eller andet meter, der kunne der så være, og det var så plastik, der kunne så være en masse. Der kunne være små, der kunne være lidt større, det kunne også være nogle helt store. Og jeg kunne godt tænke mig sådan et stort et, du ved, sådan et, som man ser, man kan se det på lang afstand. Det kunne jeg virkelig godt tænke mig. Og den anden ting, han sagde til mig, det var, så måtte jeg komme med noget bedre, fordi at jeg havde printet et stykke papir ud fra, hvor der står med, hvor mange danskere, som er ramt af kræft, og som, hvor mange familier, som, hvor de har nogen, der dør hver dag. Og eftersom det var et print, så var det ikke godt nok. Altså, jeg synes jo, det var fint og glimrende. Men det må jeg lige prøve at se, om det er muligt at få på noget USB eller et eller andet. Og så må jeg lige se, om jeg kan bruge weekenden på det. Fordi så må jeg da få det til at få ordentligt. Fordi jeg sindssygt godt tænkt mig at få sådan en stor lidt, selvom jeg ikke har råd til det. Men så glæder jeg mig til at få noget materiale. Og jeg skal lige finde ud af med de der flyers. Fordi så skal jeg da også trykke nogle af dem. Det er jo cool nok, for det er jo bare papir. Så det kan godt lade sig gøre. Så det var alt for nu her i København. Så sidst men ikke mindst til alle sammen derude. Håber I har haft en god aften. Og pas på jer. Hej.